Hey folks, her er Kasper fra Filmgutten. Tilbage med med endnu en åbning af faktisk den allerseneste udgivelse nummer 8 fra The Film Vault, som er Apollo 13. Jeg er ked af alt det genskær, det giver, men sådan er det lige nu. Apollo 13 har fået en udgave her. Og jeg tjekkede lige, at bagpå her, så står der feature film on both 4K UHD and Blu-ray plus special features. Fordi på den seneste, jeg åbnede, 2001 Space Odyssey, rumrejsen 2001, der havde Film Vault valgt kun at udgive 4K-udgaven og ikke Blu-ray-udgaven. Meget, meget skuffende, men det ser ud som om, at de lige er kommet back on track, og så har udgivet den her i begge udgaver. Lad os se en gang. I kan se Film Vault nummer 8 lige her. Lad os se, hvad der er inde her. Og jeg vil sige, at Apollo 13 i sig selv er jo en fremragende film. Synes jeg i hvert fald. Altså, har jo et perfekt cast. Altså, Tom Hanks, Kevin Bacon, Gary Sinise, Bill Paxton, ikke mindst, som jo også er fantastisk, og Ed Harris også. Og så, jeg kan næsten ikke. Jeg glæder mig næsten til at se, hvordan det her ser ud. Oj. Hvad er det her? We just lost the moon. Yeah. Det er en fed, skræmmende og sørgelig og virkelig en neglebidende god film. Er baseret på bogen, der hedder Lost Moon, skrevet af Jim Lovell, Jim himself. Og så selvfølgelig Jim Lovell her, der siger, klassiske, hvad ellers skulle der stå her? Houston, we have a problem. Sådan der. Lad os se, hvad vi har her. Den skal lige rettes ud. Sådan der. Nå, Apollo 13 flight plan, simpelthen, står der her. Det er som en lille flyverplan her. God damn it! I don't want another estimate! I want procedures! Now! Want the procedures. bliver sagt af Gene. Ed Harris. Så lad os se, hvad der gemmer sig herinde. Det er sikkert det lidt sædvanlige Film Vault-stof med en plakat og lidt et par andre ting. Lad os se på det. Yes, Film Vaults plakatenudgaven er den her, og så den her, som jeg også har på et DVD-cover et eller andet sted. Houston, we have a problem. Hvad er det her? Guest John F. Kennedy Space Center. The National... for helvede, jeg er blevet en gammel røv, men jeg kan ikke se det. The National Aeronautics and Space Administration cordially welcomes you to the launch of Apollo 13. Så der er skrevet under et eller andet. This credential is issued to the bearer for his sole exclusive personal use and is not transferable. After launch, it may be kept as a souvenir of the mission. Og så kan man så åbenbart skrive sit navn. Så det er simpelthen et guest pass, som ligger her. Fantastisk. Så er der nogle postkort af et af Captain James A. Lovell Jr. Commander, portrait by Tom Hanks. Lad os se engang, hvad står der her. Houston, we are vending something out in space. I can see it's outside the window. I can see it outside window one right now. It's definitely a gas of some sort. Det var ikke godt. Det var faktisk, går så langt som at sige, det var virkelig ikke særlig godt. Så er der Fred Hayes, Lunar Module Pilot. Det er Bill Paxton's rolle her. Som siger, I know why my numbers are wrong. I only figure it for two people. Så der her, John Leonard Jack Swaggart, som var command module pilot, og det var så Kevin Bacon, tror jeg. Hey, don't tell me how to fly the goddamned CM, all right? They brought me in here to do a job. They asked me to stir the damn tanks, and I stirred the tanks. Jack Swaggart. Og så var der Gene Kranz,
som var NASA Johnson Space Center Flight Director. Det var så Ed Harris her, som man kan se. We've never lost an American in space, and we're sure as hell not gonna lose one on my watch. Failure is not an option. Og så er der Thomas Ken Mattingly, the second, som er Commander Module Pilot. Gary Sinise, ja, som også er fremragende skuespiller. Elsker Gary Sinise. Okay, Frank, I need the sim cold and dark. Give me the exact same coordinates they've got in there now. And I need a present status of every instrument. Ken Mattingly. Meget fedt at have af hovedrollerne her. Nogle fede. Og igen, nogle glossy, lækre glossy kort her, som de har givet med her. Og så er der filmtrivia her, og det gider jeg ikke sidde og læse op, fordi der er sådan rimelig meget tekst her. Der er sådan filmtrivia på nogle forskellige kort her. Det gider jeg ikke sidde og læse op. Men med nogle billeder, som er ret fede, igen glossy og super lækre her. Hvad er det? Er det faktisk fra Apollo 13's mission, eller er det fra... Det kan jeg sgu ikke se. Der er nogle billeder her. Det må sgu være rigtige billeder, jeg synes ikke lige, jeg kan... Ja, det tror jeg faktisk, det er. Fedt! Sådan der. Jeg var så her til sidst. Ham der, det er den rigtige Jim Lovell. Så det er lidt fedt, at han lige har snedet sig ind som en lille cameo. Eller han er nok ikke snedet sig, han er nok blevet inviteret. Det ville være pænt vanvittigt, hvis han lige pludselig var dukket op. Der var mere! Eller også havde stået pludselig blandt publikum. Det havde været... Lad os kalde det noget af et tilfælde. Men God damn it! I don't want another estimate. I want the procedures now! Ja, som jeg lige sagde før. Apollo 13 flight plan. Nå, lad os se, hvad der gemmer sig indeni. Houston, we have a problem. Og skal vi lige kigge på den lille baby her. Nå! Ej, hvor sjovt, at FilmVault de vælger at udgive i forskellige oplag her. Apollo 13, den her er kun udgivet i 3.500 eksemplarer. Fandme mærkeligt, altså. Det forstår jeg simpelthen ikke, altså, at de gør det sådan her. Men hey, det er... That's not for me to decide. Så jeg mener, at nogle af de andres Space Odyssey, blandt andet, den blev lavet i... Eller jeg har lige unboxet den her for et øjeblik i realtid. Den har lavet 6.000 udgaver, og det mener jeg også, at Jaws var lidt forskelligt her. Så ja... Nå, lad os se engang. Master alarm. Achtung, Achtung. Hvad så, im Keller? Står der her bagpå. James Lovell, John L. Swaggart Jr., Fred Hayes Jr. Så for den her af. Og der er lidt af astronauterne her, og lidt af familien derhjemme. Og så en masse i det her Space Center. Hvad har vi herinde? Gentlemen, it's been a privilege flying with you. Ja. Yeah. Og så, hvad hedder det? Diskene herinde med de tre herrer. Oha, jeg vil sige, at for en, der synes, at den her film den er rigtig fed, og det er selvfølgelig mig selv, jeg taler om, så er det her endnu en vinder fra FilmVault. De kan eddermame lave nogle fuldstændig hysterisk lækre udgivelser. Så ja, det var faktisk wave 2 det her. Altså jeg ved, anden bølge, det var den her med Shawshank Redemption, Jaws, rumrejsen 2001, og så den her Apollo 13. Så jeg vil sige, indtil videre, så gør det fandme godt. Og jeg er spændt på at se, om der kommer en wave 3. Det håber jeg, men det kan man aldrig vide. Jeg håber bare, I nød den her video. Hvis I gjorde, I velkommen til at like og subscribe, og så ellers bare have det fantastisk til vi ses derude lige pludselig. Skide godt. Ha' det skide godt. Og se en masse fede film. Hej hej.